Ay, this is how I feel to have a winning streak, baby. Rockin' shit you can't pull off. Black Chelsea Bulls, son. Win, Louis Vuitton. Hej. Gør du allerede? Hej alle sammen og hjertelig velkommen til. Min storsøster er indtil lige 19 år. Hun skal lægge hendes makeup eller hendes værtes makeup på mig. Så det skal nok blive sjovt. Ja. Så ja, du går bare i gang. Nå, det er lige noget. Hvad hedder det? Jeg starter altid med at tage en læbemad på. Jeg har det på. Ved du hvad? Det her det er min værtes makeup. Du skal tige stille. Hold kæft, det skal jeg ikke gide det der. Det er mig, der laver den. Du er min tur nu. Jeg siger ikke noget. Nå. Vi skal tage lidt på mad på. Ej, ikke gør det hele. Jeg skal også gøre det. Du skal bare gå. Jeg gider ikke det her, så jeg slår. Sådan der. Nej, hvad skal der? Okay. Jeg starter altid ud med at... altså når på mig selv, så starter jeg altid med selv at krølle min øjenvæver, men nu ved jeg ikke med Jessica. Jeg skal ikke have noget på øjenvæverne. Nå. Altså krølle øjenvæverne. Det vil jeg ikke. Okay. Nå, så starter vi altid med brynene. Fordi det er altid en god måde at frame your face. Så ved man altid, hvilken farve man skal have på øjenlågene, eller hvordan man skal gøre ens mascara perfekt og sådan noget. Så derfor ordner jeg altid mit øjenbryn. Og jeg skifter sådan lidt mellem min MAC, Concrete Håndskygge, eller min Maybelline, Maybelline. Den her farve. Jeg ved ikke, men det er sådan en grålig. Men nu tager vi så min Maybelline, fordi jeg har ikke så meget min MAC tilbage. Og så bruger jeg den lille øjenskygge på. Nej, det er ikke en lille mån fra. Fornyelingsjord. Så, nu skal jeg kigge op på mig. Sådan en børsteform her for at redde både øjenvæggene ud og for at blende. Hvad hedder det? Øjenskyggen sammen, så man ikke får de der harsh lines. Nu til ansigtet, så vil jeg bruge min Dior Blush Light and Contour Dual Stick. Og det her er shade nummer 2. Kommer i tre forskellige varianter. Det er det nummer 2. Kan den bare sige nummer 2? Hun må kæft, Jessica. Det er mig. Altså. Rag it on, you know. Ja. Sådan der. Og så dapper jeg lige her op. Og vi tager noget ud af concealer eller primer eller noget sådan her. Faktisk ikke. Så hvis jeg kun skal bruge concealer, så er det kun for at dække, og ikke til sådan at, du ved, for at glow up. Og fordi Jessica er ret lysere i forhold til jeg er, så er den her også lidt mørk, men det kan vi sagtens fikse. Jeg har nummer 3, den er ret mørk. Og hvad hedder det? For ligesom at undgå at putte concealer under øjnene, for at lyse ens render under øjnene lidt op, eller for at få renderne væk, så har jeg sådan en rigtig godt trick til, hvordan man ligesom kan få lysere øjne, hvis man kan sige sådan. Og det er simpelthen ved hjælp af at bruge en bronzer. Igen for at skabe den der tan solbrændt look. That I use my e.l.f. contouring palette and second, yeah. Yes, jeg bruger den her. Totalt udlagt, men den virker. Og den her farve, og bare en mega random børste. Jeg er ligesom Jessica. Så nu bruger jeg den her. Jeg har lige mit op på til min børste. Ja. Og så plejer vi bare. Så det vil sige, at du går meget op i sådan noget contouring, i stedet for concealer og dækning og sådan noget der? Egentlig ikke. Jeg går meget op i, at det ser meget naturligt ud, og hvis det lyder
tan, en god glow. Ikke så meget contour. Jo, også det. Ja, det er også det, jeg mener. Men ikke, altså, ikke contour, ligesom The Kardashian. Så. Jeg tror, at hun er i en altså den der concealer look, selvom jeg ikke har puttet concealer på, så jeg gør egentlig sådan her. Ikke under øjnene, men lige under der, hvor man normalt vil putte concealeren på. Og så lige for at vende tilbage til øjnene, så plejer jeg altid at bruge... Jo, det har jeg. Bare den der øjenskygge også, og så... vender tilbage til min bronzers contour. Og nu har jeg så skiftet sådan lidt mellem det ene og det andet. Men i dag vil jeg så bruge min MAC bronzing powder til øjnene for at skabe et, som sagt, et lavt naturligt. Og fordi jeg synes altid, at bronzer har sådan en pæn farve. Ja. Godt. Nu hvor vi har nået så langt, så skal vi fortsætte med noget blush. Og den jeg bruger, det er fra Tomborg i farven Vintage. Den har jeg brugt ret meget af, så den fortsætter jeg med at bruge. Og den her, den skal simpelthen også, fordi hun har fået en inspiration for mig, så jeg har ikke kæft. Du har fået en inspiration for mig af den her. I don't care. Nu skal jeg så bruge den samme børste igen, fordi hvorfor ikke, og jeg er virkelig glad. Og her placerer jeg så igen samme sted, der hvor jeg har puttet min bronzer på. Og til highlighter, det kan vi godt lide. Der bruger jeg så bare en angle brush. Totalt mega meget, ikke highlight børste overhovedet, men whatever, de virker. Og så putter jeg bare en masse highlighter på. Ja, i fodsoven. Og læberne, der gør ikke noget, der bruger bare læber med. Det er det. Ta-da! Ta-da! Da-da-da! Og nogle gange bruger jeg mascara, men om sommeren, så gider jeg ikke rigtig noget mascara. Så ja. Det var sådan en make-up. Det var den her video, guys. Jeg håber, at I kunne lide den her video. Og så synes jeg, at vi skal like den her video. Ja. Ja, vi ses. Hej!